skal jeg prøve noget sindssygt vildt. Nu er det virkelig, at jeg kan mærke sommerfuglene. De begynder at komme. Jeg hedder Jakob, jeg er 12 år gammel, og i dag der skal jeg ud og svømme med hajer i et kæmpe stort akvarie. Jeg vil gerne dykke med hajer, fordi jeg har prøvet at dykke før, og det er rigtig fedt. Hajer, det er sådan next level, fordi de er store, og de ser rigtig farlige ud. Hej. Hej. Er du Jakob? Anja. Pæn goddag, Anja. Hej. Jeg har hørt, du skal dykke med hajer i dag. Ja, det skal jeg. Jeg har dykket før, men jeg har aldrig prøvet at dykke med hajer før, så det glæder jeg mig rigtig meget til i dag. Skal vi ikke gå i gang? Skal vi. Sådan. Kom. Velkommen til vores lille dykkerum her. Så skal vi lige, du skal lige med hele vejen rundt her. Og du er 12 år, ikke? Ja. Nu skal jeg lige vurdere, hvor stor du er. Fordi det er nemlig sådan, når man tager dykkedragter på, så skal det helst sættes til. Ja. Jeg har det mega fedt, fordi lige om noget tid, der kommer ind og svømmer hajer. Hvad størrelse sko har du? 48. Eller 38, mener jeg. Okay, jeg skulle lige sige, det var alligevel vildt. Det jeg er nok mest nervøs for og bange for, det er, at de kommer til at svømme lidt for tæt på mig, og så jeg går i panik. Det værste, der kunne ske, var nok, at de bed min arm eller ben af. Så er det her tegn, vi skal bruge, når vi dykker. Allervigtigste tegn, det er det her. Ja. Der spørger jeg, er du okay? Hvis du så gør sådan her tilbage til mig, så siger du... Jeg er okay. Hvis du ikke er okay, så gør du sådan her. Da hun giver mig instruktionerne, tænker jeg, kan jeg huske alle dem? Så hvis der sker et eller andet, og du føler dig usikker eller noget, så gør du bare sådan her til mig, og så ved jeg, okay, der er et eller andet i vejen. Det her betyder op, og det her betyder ned. Skal vi til at komme op og se, om fisken de kan lide os? Lad os gøre det. Nu er det virkelig, at jeg kan mærke sommerfuglene. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme ind. Selvom der er 11 grader, så tror jeg ikke, jeg kommer til at fryse i våddragten. Kig på mig. Er du klar? Er du spændt? Ja, det er. Husk at gå baglæns i. Ja. Og du må gerne skrige som en pige, når du hopper i. Lige inden jeg går i vandet, så tænker jeg bare, nu er det nu. Nu er det nu, det gælder. Nu skal jeg i. Ja, der er fantastisk omgang. Da jeg kommer i, så tænker jeg, shit, det er koldt. Jeg ved ikke, om jeg kan det her. Er du okay? Åh, det er koldt. Jeg undervurderede lidt 10 grader. Jeg troede, det var, lidt varmere. Lige da jeg kommer ned i vandet, så er jeg bare helt vildt spændt på, om jeg kan klare det her. Man kan se rigtig meget. Man kan se fisk, hajer, rokker, alt. Jeg dykker ned, og så ser jeg den største hummer, jeg nogensinde har set. Så svømmer jeg så over den, og så synker jeg lidt for meget ned. Og så tænker jeg bare, oh shit, kommer nu med en kæmpe klosakse og driller mig. Da jeg så svømmer ned, jeg ser en haj, så tænker jeg, shit, den er sgu stor. Jeg var jo lidt spændt på, om hajene de kom for tæt på, men det gjorde de ikke. Det var nok med mig, der svømte hen til dem og kiggede lidt mere på dem. Det føles rigtig godt i kroppen at kunne se alt det, på grund af, at ja, det er ligesom, hvad du forestiller sig. Der er alt, dernede. Jeg begynder at fryse, og så signalerer jeg til Anja, at lad os gå op nu. Det var rigtig godt her. Så du nogle hajer? Ja, jeg så. Jeg tror, at alle de hajer, jeg havde, så jeg. Det tror jeg også, vi gjorde. Så du også den kæmpe store hummer? Ja. Den var sej, ikke? Ja. De ting, der kunne have været sket, og de ting, jeg frygtede mest, de skete ikke. Og det er jeg rigtig glad for. Der var heller ikke nogen haj, der bidte min arm eller ben af. Nu fryser jeg. Nu skal jeg ned og klæde om. Hvis du kunne tænke dig at se mere ultraægte, så bare klik her.